Ja, hej, jeg hedder Joachim, formand for HK. I øjeblikket der bruger vi meget tid på integration af flygtninge. Nu skal I møde Sara. Det er et af vores medlemmer. Hun har en spændende historie. Mine forældre kom fra et land med undertrykkelse og kom til Danmark, hvor de har fået mulighed for at være en del af det danske samfund. Vi fik hurtigt en lejlighed og kom på plads og deltog i naboaktiviteter. Vi var en del af fællesskabet. Mine forældre de fik et job, det gjorde de. Det fører jo til en hel familie, der er velintegreret, som involverer sig i det danske samfund, som uddanner sig og er en del af det hele. Jeg er endnu mere dansk end mine forældre, det er jeg helt klart. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg lever i Danmark, og jeg ikke lever under de forhold, der er i Iran. Men jeg ved ikke, hvordan jeg var endt ud, hvis jeg havde mødt den velkomst, som flygtningene får i dag. Hvis vi ikke gør os umage med at tage godt imod folk, så kan det ende med, at de lever i deres egen verden i Danmark, at de ikke bliver en del af det her fællesskab, og de ikke finder ud af, hvad Danmark er. Jamen, så bliver de jo ikke danskere. Så vil de aldrig nogensinde kunne forstå os. Og det er hverken godt for danskerne eller for flygtningene. Læg mærke til, integration, det kan lykkes. Sara er et super eksempel. Og en vej her, det er at åbne arbejdspladserne for flygtninge. Arbejde og møde kollegaer og have et fællesskab er utrolig vigtigt for integrationen. Håber du vil være med.